Her på Vaglen Chiropraktik. Knæoperationer. Her. Efter knæoperationer. Ja. Og så kan man da... Nej. Ja, det er da rigtigt. Jo. Hvorfor står man så? Hvorfor er det så svært? Det er fordi det er norsk. Godt, det ikke er svensk. En god effekt på spinalstenose. Hos os, så kan man få skikkelig bra behandling. Man kan få skikkelig bra behandling. Her på Vaglen Chiropraktik. Nej, sorry. Det er lidt sensuelt. Okay. Sensuelt. Seriøst. Jamen, ikke... Nej. Her på... Ja, nu er det jo helt... Vaglen Chiropraktorklinikk. Tændelser. Hvilke type... Skal jeg nevne alle de? Det troede jeg. Ja. My bad. Nej, helsike. Man behandler både... Det tror jeg ikke, jeg skal sige. Mic drop. Boom! Den var bra. Den var bra. Skikkelig bra. Ja, det var næsten norsk.